Det er altså heller ikke mig. Jeg var dernede sidst. Luk. Jeg siger bare, at jeg var dernede sidst. Tre gange faktisk. Så er det ikke min tur. Jeg skulle faktisk også være gået for 4 timer siden. Kan du ikke gøre det? Du er da vært. Jeg er vicevært, din idiot. Det er overhovedet ikke det samme. Gør det nu bare. No fucking way. Kan godt klappe det skab i. Løftet. Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long now. I'm so lost in love. So we're writing on the wall, and we built this magical fantasy. Now we're crashing in our eyes. There's no way we could disguise you and me. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency. Just remember. You're the one man. Ned i kælderen med dig. Sejt. Alt for nemt. Helt unfair. Og så ved. Det er så klamt. Og det er overhovedet ikke mit varmerum. Og hvis du var en lidt bedre sygeplejerske, så ville vi nok vide, om idioten var død eller ej. Monsieur, Monsieur, ich habe Sie erkannt. Monsieur, Monsieur. Nej, måske. Død. Vent lige. Vent lige. Shit, det er fra udlandet. Fuck! Hvad er det der, du 46? Tyskland? Schweiz? Hannover? Nej! Nej, de har fundet mig! Vi bliver anholdt om en livstid. Der kommer ambulance og ekstrabladet. Jeg har aldrig set stadier med mennesker. Vælg lidt. Jeg havde sgu da ham der Ole eller Ole, eller hvad fanden han hed. Kan du ikke huske ham sovs? Jo, du ødelagde 3 dage og oven i basketball. Hvornår? Masiba, Olaf. Og skal vi tage den? Okay. Her har vi ham. Ole Larsson. Det er fra Sverige. Oj. Der var du sgu. Jeg skal aldrig. Køderzone. Ja, hej. Ja, okay, desværre kommer alligevel nu, så den der rostrudbrand er med til det står, ikke? Giv mig den. Du kan så godt vide det nu, fordi at Køde, hun er en ret ærlig pige. Giv mig pænt nummer! Ja, nu råber hun faktisk selv, at hun har ret ondt i sin nummer. Hun sidder ude på tønden. Nej! Kan
mave. Det har faktisk talt sejlet ud. Nej! Hun kunne bare ikke lide at give det en chance til det allersidste, vel? Ham der Lasse. Ham der Lasse, han må så lige vente til en anden gang, ikke? Ja, det var sgu en skam, du. Så må I tage afsted. Ja. Nej. Forresten, så sig lige til de andre, at hun er tynd mave, ikke? Bare så det ikke bliver visket i kronet sådan der. Hun er jo ikke en kælerøv, vel? Røv. Okay. Kan det ikke Roskilde syge, eller diarasen, racermave, myldermave, ventilatornums, lokumsbræn, opkassanus, anoreksi, bruno med tynd mave. Ikke? Godt, min dreng. Det er ikke sjovt, det er ikke. Det er faktisk min første rustur. Og Lasse, han har guitar med. Det ved man, at han vil knalde alle. Så nej. Det er overhovedet ikke sjovt, når vi har en død mand i kælderen. Monsieur, ich habe Sie erkannt. Monsieur, Sie sind galant, sehr charmant. Monsieur, doch eines tut mir weh. Ich glaub, Sie sind nicht treu. Monsieur. Du skulle slå ham ned i går. Lidt svært at vide, at du har inviteret en tysker til at komme rendende rundt midt om natten. Du ved jo ikke godt, at vi har en non-Manu i stuen. Selvom det overhovedet ikke er alle, der overholder den. Ja, jeg havde sgu nok taget ham og bundet ham op på barnet. Enough! På 3. Men jeg tror, det virker bedre, hvis vi lige tager trøjen af ham. Hvad? Jeg mener det sgu. Altså, vi kan sgu da lige så godt gå over lidt og tjekke, om de stadigvæk er i live, altså. Det må du sgu da også vide. Altså, lærer jeg ikke en skid ude på det der sygeplejestudie. Hold nu kæft! Jeg er vikar på barselsafdelingen! Wow, hvor er det vildt! Hvor er det vildt, mand! Yes, hvor er det fucking vildt! Det kan godt være, at jeg er en lille bitte smule nekrofil alligevel. I gang. 1. Hvorfor skal jeg? Jeg var ham op næsten alene. Hey, hallo! Vi bar ham ned i nat. Jeg stod ikke engang, at jeg slog ham ned. Nej, men der var ligesom nogen, der mente, at du ikke kunne tåle at se en død mand, hva'? 1, 2, 3. Wer seid ihr? Das hat mit mir gemacht! Hey! Warum hab ich... Mach die an! Mach die verdammt nochmal an! Hey! Hallo? Guten Tag. Du lever? Tysk? Du er vist tysk. Also, ich bin böse und knallen mit die Tür. You know, Slagerhans i Lederhusen for helvede. Altså, you know, tysk! Styr, der er lige 1 million. Tror du fandme også, vi er jøder, altså? Ja. Ich laufe nicht weg, ich verspreche es euch, okay? Einfach Hey, was ist los? Do you speak English? Helt utroligt typisk mænd. Så er kraftedeme kun, når det passer dem altså. Chokolade! Nej! Se!
dig. Æg. Nej. Æg. Hvor fanden har du det der lort fra? Jeg tænkte, at det ville gøre det lidt lækkert for ham. Så jeg har købt alle de tyske snacks, jeg kan finde nede i 7-Eleven. Snacks? Ja, altså kun finde øl og kinderæg, så jeg har købt ret mange. Er de ude i køkkenet? Jeg er jo nødt til at smide det ting ud for at få plads. Har du fyldt køleskabet med øl og kinderæg? Hvor fanden er min bønne på sig, hva'? Det er så svært at få plads til det hele. Har du smidt min mad ud for at smere en fremmed fyr, som du ikke engang selv skulle møde? Du er da opgivet nok, altså! Hvad havde du tænkt, at vi skulle leve af, mens du var stiv i Sverige? Hvad? Det ved jeg ikke. Måske skulle vi lige... Lad mig. Jeg er verden. Vise verden, ikke? Nå. Så er vi lige pludselig degraderet, hva'? Når det passer jer bedst. Og hvad så, Jørgen? Derfor så kan jeg sgu da godt tage ham en tur tilbage i vandkælderen. En ordentlig omgang. Jeg har haft det rundt klar i årvis. Og så skal de stemme til at bygge drømmekælder nu. Simpelthen så skuffende. Du er jo syg. Syg. Og hvad med dig, hva'? Ingen glukker, bilukusse, tofubusk, piller mig selv i dåsen. Mandehade, kvinder, analyststudie, magtenåskørt, Hollywood-bælte, den er min menselskop, lukkokker til min rocker, ingen hånd med afhænger, ingen landskik op i den skabs over det, kein pølse i vadebrød, ørkenvandring i kødskisten, kein råd i min grotte, alle ud af Undskyld. Er vi ikke i panik? Monsieur, ich habe Sie erkannt. Monsieur, Sie sind galant und sehr charmant. Monsieur, doch eigentlich ist mir leid. Ich glaub, Sie sind nicht toll. Monsieur, ich möchte so gern mit Ihnen glücklich sein. Mein Herz sagt ja, doch mein Verstand sagt nein. Was sollen die warten, wenn ich liebe Sie? Klokken er 1:30. Hallo! Er det bedre, at han stikker jeres slader til hele Vesterbro? Sag mal, könnt ihr mich nicht einfach nach Hause gehen lassen? Ich meine, wenn ihr mich jetzt nach Hause gehen lasst, dann sage ich einfach keinem irgendwas und wir leben weiter wie vorher und alles ist gegessen. Der
drikke af mere chokolade? Det minder mig om. Ja. Drik kostplan. For din egen skyld, så bør du overveje, hvad du serverer for din ældste. Tænk som citron og pebermynte vil give en smagfuld og frisk oral oplevelse. Oral. Men du bør holde om fra løg og hvidløg, hvis du har tænkt dig at snuse. Hvis han er til chokolade, så får ham med masser af slagsen. For det vil øge hans sexdrive. Godt bare! Vi gør sgu da nærmest en tjeneste. Kan vi ikke godt bare gå i seng? Hej, er I sikre på, at der ikke er nogen, der kan komme ind og finde os? Hey. Hallo? Gå nu bare i seng. Vi ikke alle sammen sover sammen. Vi skulle da ikke holde pybarne, når vi har kidnappet og dræbt en mand 2 gange. Hvad så, når de leder efter ham? Jeg er ude over hele det der internet. Hvad for et internet? Jeg er på flere internets. Hvad for et internet blev der spurgt? Vi har jo sådan en BNB-profil ved lejligheden. Det var derfor, at han kom. Ja, han har faktisk fået målbetalt for et lidt større værelse, end han har fået. Det var bare synd, at nu at jeg kunne prøve at være fuld, at der ikke var nogen, der kunne sove her og have det lidt rart imens. Den har du sagt, det er din idiot. Det her er ikke muligt, altså. Ikke den her taste, tror jeg. Jeg tror, jeg gør det. Nej, det var lige prøve. Female strikkecomputer, mand. Sikke noget tis. Lad mig lige se. Har du slettet den? Er du sikker? Lad mig lige se. Giv mig den, sagde jeg. Du skal ikke tro, du kan det hele, sagde jeg. Hold nu. Monsieur, ich habe Sie erkannt. Monsieur, Sie sind galant und sehr charmant. Monsieur. Hallo? Hey! Hey, Postbote! Hey! Hey, ich bin hier! Hey, ich bin im Käfig! 3 Frauen halten mich fest! Hey! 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 Hilfe! Hilfe! Monsieur. Komm schon. Yes!
Yes. Nou, was machst du denn so? Ja, wieder nach Hause weg. Oh, ist auch ganz schön dick geworden, ne? Ja, weiß ich selber, die ganze Schokolade und so. Komm, wir gehen mal hier den Berg hoch zum Apartment. Ja, das ist aber ein steiler Berg. Das ist aber boah. Kein Problem, ich trag dich einfach. Okay. Ja. Nein. Entschuldigung. Eins, yeah! Zwei, okay. Und. Ah, okay. Okay, das geht nicht. Das geht nicht, das geht nicht. Hier, ja. Und. Eins. Und. Zwei. Ah, okay. Okay, 3,5. Monsieur, Köhel? Köhel! Ich hab Durst! Ich hab, Trinken! Köhel! Ah. Nein. Oh, Lachsen, du Idiot, ey. Monsieur, ich habe Sie erkannt. Monsieur, Sie sind galant, sehr charmant. Monsieur. Ja, tak, mand. Der var det. Ja, tak. Hvad fanden laver du? Har du haft absurd mælkesex med ham? Hey, hallo, jeg skal sgu da have min mælk. Simpelthen for meget, altså. Selvom det er overhovedet ikke nogen dårlig idé, så har jeg faktisk ikke været der endnu. Hvad laver I? Ikke en skid. Det var ham der tyske Houdini-typen, der tror, at han kan slippe ud af mesterbygden, når folk ligger og sover og drikker mælk. Det er simpelthen for farligt, det her. Ved I, hvad der sker, hvis I stikker af? Tænk lige over det. Hvad sker der med alle kidnapper i verden, hva'?
dør, venner. De fucking nakker sig selv. Hver gang. Alle sammen. Og hvorfor? Fordi det er umuligt at leve livet videre bagefter. Og du skal ikke dø. Og du skal ikke dø. Og jeg skal kraftedeme ikke dø på grund af en mand. Fælder det? Ja, det er nok 5 minutter. Ingen forlader lejligheden. Ingen gadefange. Ingen studie. Ingen opkald. Ingen handleture. Og ingen dirty sex calls. Okay? Vi bliver her, til vi har fundet en løsning. Okay? Rimeligt. Er der ellers lidt romantisk at ofre sig for en mand? Fatter du det slet ikke? Jo. Jo. Undskyld. Okay, vi laver vagtskifte starting now. Jeg tager den først, jeg skal alligevel øve mig på specialforsvaret, og du tager den sidste. Hey, relax. Der er ligesom ikke mere mælk med. Hvor fanden jeg går i seng? Mindre ting. Fra bestyrelsen. Bla bla bla. Bla bla. Kedelhalløj i kælderen, det starter i dag. Vandet bliver derfor lukket. Til og med fredag den 17. kl. 15:30. Der er opsat skurvogn til bad og en drikkevandshane foran nummer 54, og så beklager det de gener, det måtte have. Så det Nej! For fanden, men nej! Tag, nej! på en måde lidt noget pisse af 2 tømmer på en forløbet den gang. Lige den slags ting, der sker, når man lukker en mand ind i stuen. Så fucking dårlig karma! Så er det tilbage i uret, du er afsted. Yes, afsted med dig. Det er sammen, du kan godt fortælle, og så er det tilbage i uret, du. Afsted. Helt bedre. Jeg vil gerne skype med audiologopædi. Hvis jeg lover at spille syg. Fine. Autopædofili. Hvad fanden er det for et navn på et job? Altså. Hej med jer, autopædofiler. Jeg skider stadigvæk. Jeg synes bare lige, I skulle vide det. Pissefed Skype, noget alle vil gøre. Ikke et ord om ham der. Nej. Promise. Monsieur, ich habe Sie erkannt. Monsieur, Sie sind krank,
med den tilsyneladende høje respekt, der er for den med den tilsyneladende høje respekt, der er for den grønlandske kvinde, bliver man slået af den modsætning, der så ligger i, at hun er så godt som usynlig i politiske og fagpolitiske sammenhæng, hvor mange af de vigtigste beslutninger for samfundets udvikling tages. Det kan også undre, at kvinderne har fået tildelt de nederste jobs i arbejdshierarkierne. At hun uddannelsesmæssigt er dårligere stillet end manden, og at vold mod kvinder er overgennemsnitligt små i Grønland. Kvinderne syr, holder familien sammen, mens manden lægger politikken for samfundsudvikling i dag og fremover. Fy for satan altså! Nettovægt 100 gram, en baguette, sukker, kakaomasse, kakaosmør, emulgatorer, 300. Har vi mere mælk? Du tog jo selv det sidste i går. Indeholdet spor af hvedemel, mælk, æg, jordnødder, mandler, hasselnødder og valnødder. Nå, men så god morgen. Opbevaring. Klar, ikke for varmt. Og ikke direkte i sollys. Faktisk 365 dage før. Monsieur, ich habe Sie erkannt. Monsieur, Sie sind galant und sehr charmant. Monsieur, doch eines tut mir weh. Okay. Ground rules. Det var meget fuldstændig forboden med smask, og klask og smæk. Pikkemand ud af buks. Hjernespil. Live-porno. Streamet porno. Pornoblade. Pornobilleder vi selv tager. Faktisk alt slags porno. Okay? Kind porno. Og derfor, fordi vi skal tilbringe en rigtig lang dag sammen, så har jeg fundet på noget spændende og noget konstruktivt, som gør, at jeg ikke bryder reglerne. Okay? Er du med? Godt. Vi er enige. Okay. Det der, det er en hammer. Kom her, tak med den her. Det skulle have været en lækre fra Karl Ras, men så var jeg sgu lige en tur i Silvan, og så kom jeg ud med den her, selvom jeg godt vidste, at jeg ville fortryde det. Sådan en sexy hammer, Lars. En sex. Ja, det var en hammer. Okay, den er ret god til små søm, men
Lige så snart vi når over de der 3 tommer, så er det ligesom om, den står derude. So ein Schwanz? So ein Schwanz willst du haben, Lachsen? Komm mal her und nimm ihn dir her! Komm Og schon! rammeprocenten er ikke særlig god, når man har en dårlig hammer. Det kan godt være, at det er psykologisk, men jeg ved ikke rigtigt, om jeg tror på det der klaverance. Ja, Lachsen. Tak for den her. Ja. Det her, Ja. det er min yndlingsskruetrækker. Den er simpelthen så fed. Den redde min røv en gang i Rødovre, da jeg skulle sætte en lampe op i et køkken, og så sagde den, Wow, ja, Lachsen! Ja, gib mal den Schraubenzieher. Das ej, det gør godt lige på mig. Oh, geiles Werkzeug, ja. Og det gjorde den sådan, at den var fucking boom ud over det hele. Oh, ja. Men jeg var ikke at sige, det er lige vil jeg havde slået sådan, det her, det er en Vendkøbing. Ja, komm schon, gib's mir. Ja. Gib mir was zu trinken, Lachsen, trinken. Ja. Oh, ja. Nå, han øl. Lachsen. Og du skulle være vildt tørste, mand. Okay, det finder vi lige ud af. Ja. Komm schon, Lachsen. Oh. Ja, fick mich hart, gib's mir richtig. Wow, oh, ah, ja. Komm schon. Okay. Okay, hvor er du dejlig, ven. Okay, hvor er du fucking dejlig. Ja, mehr. Tal, hast du gewesen. Man hängt. Oh, ja. Nein, meine Tür. Tal, Kinderliches. Ja. Wir kennen Oktober. Ja. Oktoberfest Porno. Oktoberfest? Oktoberfest? Ja, Oktoberfest. Monsieur, Monsieur, ich habe Sie erkannt. Monsieur, Monsieur, Sie sind verdammt sehr charmant. Monsieur, Monsieur, doch eines tut mir leid. Ich glaub, Sie sind nicht treu. Monsieur, ich würde so gern mit Ihnen glücklich sein. Mein Herz sagt ja. Ja! Woo! Man, fuck it, du er det var sgu da kedeligt, at du skulle være stiv, så skal I ikke sidde og køre sådan der på mig. Nej. Jo. Jo, vi skal spille. Nej, vi skal ikke. Jo, vi skal sgu lige spille. Jeg spiller på en lille tilsagende. Så skal vi komme. Okay. Hvis I kan klare den her. Now Nej! Prøv nu her. Vi griber begge to, okay? Så er du på rustur, og Lasse er der med guitaren, og du skal kraftedeme have the time of your life. Nej! Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you.
Yes. Der var også en masse klamme kinderbørn, så i stedet for at blive nødt til at adoptere. Hey! Det er ikke sjovt, det der. Nå, nej, det sagde hun. Sorry. Okay. Sovs. K. K. Eller K. Ej, helt ærligt. Ærgerligt, jeg bestemmer. Fint. Så K. Okay. Enten så skal du snave tyskeren, eller så skal du få Kødhoved til at bunde 2 øl, begge to i en slurk, hvor at du holder ølene, og hun holder hænderne på ryggen. Og hvis ikke hun klarer det, så skal du også snave tyskeren. Sjovt. Kødhoved. Åbn kæften, ikke? Nu kan jeg godt det her. Kom så, søs. Kom så. Drej. Ja. Kom så, ja. Drej for min skyld. Kom så. Okay, næste øl, den skal bundes nu, ellers er det deep throat på Delicious. Okay? Så, det er den sidste, ikke? Sidste nu. Drej. Ja. Du er der næsten. Kom så. Drej for helvede. Giv den gas. Giv den gas. Så lover jeg snart hurtigt, at man ringer. Pis! Bare snører, mand. Det var fint nok, der er godtaget. Altså, hvis du ellers vil slå din søster ihjel, eller snæve tyskeren, så er det sgu fint med mig. Hvor for mig? En kidnappet tysker. Nu er jeg begyndt at stinke helt vanvittigt. Så er vi sgu nok en kreds, du. Anyways, hvad var det, der skete for det der stop lige laksen? Det var med at tale om børn anti-baby. Noget. Jeg har fået nej til adoption igen. Et øje. En mand bor med 2 kvinder. Læser kvindestudie. No go. Pis. Nogle gange, ikke? Så har man bare lyst til at have sex som en mand. Ej, gå i seng. Du er sygt stiv, altså. I know. Seng. Jeg kan bare virkelig godt bruge et stort glas mælk, eller en stor beskidt bøf. Hey! Du lader tyskeren være, indtil du kommer ud af hovedet på lille kødhoved. Okay? Hey! Som om jeg ikke kan styre mig. De fandt os. Så der. I seng.
Hallo. Hallo. Er det der drikke her? Det der drikker en lille pille. Lille pille. Nej. Bare drik. Drik. Monsieur, ich habe Sie erkannt. Monsieur. Good. Hey. Mir geht's nicht so gut. Mir geht's echt nicht so gut. Good. Ich brauche einen Krankenwagen. Hey. Simpelthen så uigennemtænkt.
Danke. Tak. Kan vi lige vaske dig lidt? Det lugter lidt. Du bist ein Friseur? Okay. Ich wollte immer schon reisen. Seit ich Heino über den Zaun im Kindergarten fliegen sah. Ich liebe es, unter einem Baum zu liegen und durch die Blätter in den Himmel zu schauen und dann zu träumen, dass ich fliegen kann. Wir haben nie besonders viel Geld gehabt. Aber wenn wir in der Schule von unseren Ferien erzählen sollten, habe ich immer alle möglichen wilden Geschichten von Reisen mit meinem reichen Onkel aus Holland erfunden. Das bedeutete leider auch, dass ich den ganzen Sommer drin sitzen musste, damit die anderen mich nicht sahen. Als ich 18 war, kaufte ich meinen ersten Rucksack. Und plötzlich stand ich da am Bahnhof und konnte jeden Zug nehmen, den ich wollte. Aber ich habe mich nicht getraut. Egal wie sehr ich es versuchte, ich traute mich immer nur nach Belgien zu reisen. Aber da war ich jetzt schon 3 Mal. Letzte Woche schickte mir mein Bruder ein Ticket nach Dänemark und erzählte mir, dass er dort ein Zimmer gemietet hätte, wo ich übernachten könnte. Das war hier, bei dir. Ich habe wahnsinnige Angst gehabt, aber ich hab's getan! I dag må du tage mig med til München. München? Har du været der? München. Naja, München. De skulle have et ret pænt stadion. Da jeg var 5, der begyndte min far at slæbe mig med til fodbold. Jeg tror, det er fordi, at han synes, at jeg er tyk og ligner en dreng. Og så måske fordi, at sovs, hun er lidt stram med det der mælk i shorts noget. Så jeg hader folk, der råber og drikker øl og lugter pølse. Men midt i deres råbende virker og sejrregler, så kom der pludselig 10 smukke piger løbende ind på banen. Deres hår det flagrede i vinden, og de lignede næsten delfiner, mens de dansede og kastede hinanden rundt. Sad fuldstændig betaget af deres bevægelser. Ja. Hvis ikke at fars ven Hans, han havde råbt fisse 8 gange, så havde det været den bedste dag i mit liv.
kannst dich auch zu mir auf die Couch setzen, wenn du willst. Siden har jeg været med far hver gang, han skulle til bold. Ja, han ved ikke, at jeg lukker øjnene indtil, at det bliver halvleg. Når jeg bliver tømt, så vil jeg tage til München, og så vil jeg danse som en delfin, mens jeg bassen den pumper, og folk de råber, og jeg bliver vist på alle tv-skærmene. Bist du denn eigentlich? Was machst du denn eigentlich mit mir, ne? Hey!